som udgangspunkt var der ikke noget pres. Jeg lavede jo bare det brætspil, som jeg havde lyst til at spille. Jeg kunne desværre ikke finde noget, hvor det var et rederispil med containerskib. Så jeg valgte at lave det selv. Men jeg vil sige, at den dag, at Rolf Dieter Klein synes, det var en god idé, der kunne jeg godt mærke, at presset kom lidt. Så. Og undervejs, når vi har lavet forskellige tests, der har vi også mødt rigtig mange spørgsmål fra folk og deres forventninger lige til netop det her spil, hvordan vi gør det og det og det. Og det, på den måde, der kunne man godt mærke et lille pres, tænker jeg. Ja, jeg synes, det var en ret stor opgave, men så efter jeg ligesom fik lov at prøve at spille første gang, så tænkte jeg, det er et mega godt spil det her, og det skal nok lykkes sig. Den allerstørste udfordring ved at skulle omsætte et velfungerende computerspil til et brætspil, det er at få, altså for vores vedkommende var det at få den spilleoplevelse og den spilleglæde, som det her computerspil det havde, at få den overført ordentligt til et brætspil. Ja, det gjorde jeg for eksempel, vi ville gerne have den økonomiske del med. Der opfandt jeg containerterminalen, som er spilstyrende og sørger for, at priserne er bygget på lidt udbud og efterspørgsel. Ja, jeg synes, det har været en interessant opgave, fordi det originale spil har rigtig mange ting, der kan ske i spillet, hvor her der skulle vi ligesom kode det ned til en god brætspilsoplevelse, så der har vi skulle sortere nogle ting fra for ligesom at holde essensen af spillet. Og spilletiden. Vores umiddelbare fornemmelse er, at det er blevet rigtig, rigtig godt, både når vi selv har spillet, men også især når vi har været ude hos og andre tester, og det har været brætspilsdesignere, danske brætspilsdesignere, og så har vi selvfølgelig været nede og i tæt samarbejde med Rolf Dieter Klein, og oplevelsen har været virkelig positiv. Han tog godt imod det og kommet med rigtig godt feedback til det. Så vi er ret tilfredse. Jeg vil også sige, at vi har også taget fat i hardcore post-and-call-fans, for at mærke, om vi har ramt stemningen, og der er der også rigtig positive tilbagemeldinger. Ja, og så har vi faktisk testet det på nogen, der også var yngre end vores målgruppe her, og de synes faktisk også, det var mega sjovt, og han vandt faktisk også spillet, når han spillede. Så. Jamen først, der synes jeg faktisk, det var en rigtig interessant opgave, fordi det er altid det der med, hvordan gengiver man noget, som allerede har en fanbase og allerede har eksisteret i mange år. Og der er for eksempel sådan noget som Iskappen. Den valgte vi jo så bare at kopiere fra det originale spil, og vi har også sådan noget som Office, som var en del af spillet, men som vi så senere ligesom fik indført i brætspillet her, fordi vi synes, det var rigtig fedt, det der nostalgiske element der, og det der med, at man havde alle actionsne, sådan man kunne sidde og styre sit kontor og styre sit rederi. Og så er det samtidig egentlig spillereglerne, du har liggende her. Alle de actions, du kan foretage dig, dem kan du se foran dig. I modsætning til computerspillet, som jo reelt set aldrig havde en afslutning, du kunne spille i det uendelige eller gå konkurs, så sluttede det selvfølgelig. Så har brætspillet en naturlig afslutning. Det er simpelthen den spiller, hvis rederi har opnået den største børsværdi, og det er så den spiller, der vinder. Udover det, så har vi også indført fabrikker, som man kan producere til verdensmarkedet. Det gør, at priserne falder, hvis man producerer, og stiger, hvis man køber. Ja, og som en vigtig del af afslutningen, hvor nu Morten sagde, at man kunne spille i uendelighed i computerspil, så har vi simpelthen en regnskabsperiode på 4 år her, hvor efter de 4 år så slutter spillet, og så bliver det bedste rederi så kåret. Og så har vi tilføjet noget, der hedder Achievements-kort, som også er en slags missionskort, som man kan score ekstra point fra, som også ligesom kan være make it or break it til sidst i spillet. Jamen, for at blive det største rederi i Ports of Call, skal man selvfølgelig sejle rundt med sin handelsskib, udføre en masse ordrekort, lægge den optimale sejlrute, sørge for at få produceret noget til containerterminalen, så man kan tjene nogle
penge til sit eget rederi ved, at ens modspiller var til køber container for investere, at man kan blive større. Og man skal hele tiden være bevidst over de her nyhedskort her. Fordi der sker hele tiden ting i verden. Enten så er det nogle viruser, der udbryder, eller man får rotter på sine skibe. Så der skal man hele tiden være bevidst om at have lidt penge i reserven, så man kan imødekomme det. Og nu er det jo rotter på de tomme skibe, som Rolf Dieter Klein havde forslag omkring. Derudover så gælder det også lige om at holde øje med de bonuskort, der ligger der, fordi de giver altså lige en step op på børsen. Hvert af dem, man kan score undervejs i spillet eller ved slutningen af spillet. Ports of Call, der er en af de steder, man virkelig oplever interaktion mellem spillerne. Det er ved køb af de her orderkort her. Fordi de orderkort, der er rigtig gode, de går simpelthen i høj kurs, så dem skal man kæmpe meget om. Og nu vil vi lige slå over til Morten og Kjeld her, som viser, hvordan Morten han producerer noget til containermarkedet. Yes, jeg producerer en vin, og det betyder så, at jeg sætter sådan en container med min farve, jeg er blå spiller, ind her. Og det betyder så, at Kjeld nu om lidt skal købe for 160 millioner kroner vin. Ja, og man kan se, at jeg kan ikke producere vin, fordi jeg ikke har nogen fabrik. Så jeg bliver nødt til med smerte i hjertet og give dig 160 millioner. Og så kan jeg få en container på mit skib, så jeg kan fuldføre mit orderkort med, at jeg mangler lige en vin til New York. Ja, så det er et eksempel på en dejlig interaktion. For nogen. Noget nogen måske vil savne her i Ports of Call, The Board Game, er navigationen af skibe ind i havne. Det der med, at man skulle navigere mænd, når de der tugboats, de var på strejke, det er meget sjovt de første par gange, men personligt så synes jeg, det er meget fint, at man ikke skal gøre det hver gang. Det delte i hvert fald vandene. En anden ting, det kunne være den her velkendte, et skib, der synker. Den har vi heller ikke taget med. Men man kan altså stadigvæk godt gå konkurs i spillet. Fans af computerspillet kan glæde sig rigtig meget til gensyn i vores nyhedsbunke. Der ligger rigtig mange sjove ting, som man har oplevet i Ports of Call. Og der, hvor man i Ports of Call computerspil førhen spillede med sig selv og mod spillet, der oplever man altså nu at spille med andre og ligesom dele den oplevelse. Ikke nok med at spille med andre, skal man også huske, at man spiller mod andre. Hvis man lige kan stikke en kæppe i hjulet, er det jo også lidt ekstra sjovt. Ja, slæbebådene kan stadig strække. Og man kan stadig få uventede gæster på sit kontor. Og så er det selvfølgelig også muligt at smule varer og tjene penge på det i Basra. Apropos smule varer, så er der også pirater, der rent faktisk kan stjæle dine containere. Det bliver dyrt. Yes, nu er vi kommet så langt, og de næste skridt i processen her, det bliver, at vi lancerer en Kickstarter, og der håber vi selvfølgelig, at I alle sammen er med på at bakke os op. Vi planlægger også at komme til Spiel Essen i slutningen af oktober, hvor vi har en stand, og hvor det vil være muligt at prøve spillet, så I kan godt glæde jer.